fordi at pistolskydning var blevet et mere interessant emne at skyde. Så derfor så gik vi i gang med det. Og det tog godt nok lidt tid at få tilladelser til at opføre en pistolbane her. Men i 2017 så lykkedes det trods alt. Og så begyndte vi at diskutere, om vi kunne få skravet penge sammen. Og det lykkedes så i 2020. Og nu er så langt, så vi mente, at vi godt kunne gå i gang. Og nu står vi her med et rådhus godt på vej. Og det er jo en decideret mærkedel, at vi er nået så langt. Det har været ved hjælp af mange gode kræfter, og også godt tømmerfirma. Vi har jo lige i mellemtiden også fået renoveret en del på den eksisterende skydebane. Men det her, det håber vi virkelig vil komme de lokale skytteforeninger til glæde og gavn. Det ved vi det godt. Så derfor så synes jeg, at vi skal udbringe leve for bygningen. Ja, det er længere leve. Hurra! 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 Tak. Tak for det. I de gamle skrifter, for jeg kan også huske det, altså hvis vi har fortsat rigtig meget, så glemmer vi det ikke sådan lige vel. Og da der var rejsegilde på skydehuset, der var det så koldt, så vi kunne næsten ikke holde til, eller bare stå i kælderen og bare